Det er ved at være tid til hækplantning, men inden du overhovedet går på planteskolen, eller beslutter dig for, hvilken type hæk du skal have, så synes jeg måske lige, du skal spørge dig selv. Er det en stedsegrøn hæk, altså en hæk, som beholder bladene på eller nålene på om vinteren, eller skal det være en løvfældende hæk, altså en hæk, som taber bladene? Fordi det har stor betydning i forhold til også for eksempel, om du vil bo ugenert i forhold til din nabo osv. Vælger du den stedsegrønne hæk, som kunne for eksempel være en takshæk, som jeg sidder med her, så har du den fordel, at den er grøn hele året, og den bevarer også sin nåle på. Ydermere, hvorfor jeg lige har valgt takshækken her som eksempel, så er det altså også fordi, at over tid, når vi klipper vores hække, så bliver de langsomt bredere og bredere og bredere. Og det gør, at man måske på et tidspunkt siger, at nu skal vi lige have høvlet den 20-30 cm ind, vi skal have slanket hækken. Og der er takshækken rigtig god, fordi den kan du simpelthen så at sige barbere helt ind til skelettet her. Og så bryder den simpelthen herinde på grenene igen med nye fine skud, og derved så kan den vokse sig tæt igen. Thuja for eksempel, der kan du ikke helt det samme. Så den her, den har altså nogle fordele, som for eksempel thuja ikke har. Ydermere, når du skal ud og plante dine hækplanter, så er der lidt forskel på, hvornår du må plante den. Stedsegrønne hække, de skal helst optimalt set plantes i september måned, hvor vi stadigvæk har en lidt høj jordtemperatur, altså en plus 10 grader. Der skal være noget lune i jorden, for ellers så udvikler de her fine hvide rødder sig ikke så godt. Kommer de ned i en iskold jord, så går de simpelthen i stå, og du risikerer at få en hæk, der simpelthen ikke kommer ordentligt i gang. Så skal du ud og plante stedsegrønne hække, så er det i september måned eller på den tidlige forårskant, men hvor der trods alt stadigvæk er begyndt at komme noget lune i jorden, altså det tidspunkt, hvor du også begynder at slå noget græsplæne på. Og altså, kig lige efter, om det er nogle hækplanter, der har sunde rødder som her, hvor det er fine, hvide, lyse rødder, som er det gode sundhedstegn. Men inden du overhovedet når til at plante selve dine hækplanter, så skal du have gravet en fornuftig planterande. Og det er jo altså ligesom at få gravet en rande, hvor det første du gør, det er alt det øverste jord, du graver op, altså det første spadestik, det lægger du op til en side. Det øverste jordlag, det er også her, der er mest humus i. Længere nede kan du støde tung leret jord, og det skal vi ligesom lige have sorteret for sig selv. Og så graver du altså en rande, lige så langt du nu skal bruge det. Og det er altså ret vigtigt, at man får gravet en rande, hvor der bliver plads til rødderne. Det her med ligesom at ende med, at de der hækrødder, de bare bliver knebet lidt ned i randen, det dur altså ikke. Den der bund, der er længere nede, nu kan I se, den allerede sådan, den er vel stiv. Den skal løsnes. Det skal den, fordi rødderne, de skal kunne have en nem adgang ned efter. Så derfor så er det ligesom væsentligt, at man lige får løsnet godt og grundigt her. Når du har fået gravet din rande, jamen så er der faktisk kun tilbage at plante din hæk. Og jeg plejer at gøre det og lige stille nogle af planterne lidt ud i randen det første stykke derhen af, fordi så får du allerede en idé om, hvordan tingene tager sig ud, og hvor mange planter, der går til per løbende meter. Og sådan en takshæk her, som vi skal have plantet her, jamen der går sådan cirka en 4 planter per løbende meter. Det er jo planter, der allerede har en fin forgrening, og med tiden så skal de nok vokse sig tæt, og dermed at danne den her fine væg. Så fordi der lige er en 5-6-7 cm mellemrum imellem dem, det betyder overhovedet ikke noget. Du tager dine planter ud af potterne selvfølgelig, smider dem væk, og så sætter du simpelthen dine hækplanter så at sige i randen. Og så kan du sagtens begynde at lægge noget jord ned omkring. Som sagt, hvis jorden er meget stiv leret, så vil jeg til hver en tid lige sørge for, at der kommer lidt kompost eller anden jordforbedring ned i jorden. For det gør altså, at de får en bedre start. Og når du har fået lagt lidt jord omkring her, de første planter der hen af, så er det også, at dine planter må aldrig begraves. Så løfter man lige, og så tager man sine fødder og lige træder lidt til på hver side. Og på den måde, så får du lige sørget for, at dine planter står fornuftigt i planterenden. Og det er faktisk sådan, du planter hele vejen derudad. Man kan faktisk lige toppe sine planter med lidt ekstra kompost. Ikke mere end 3-4 cm på det øverste jordlag. Det skal ikke vendes med rundt i. Det lægger man simpelthen bare på toppen af jorden her. Og så vander du. Du
skal altid huske at vande, når du har plantet. Så gå en tur med haveslangen og giv hele rækken af hækplanter, for nemlig på den måde, at jorden lige sætter sig omkring planterne, så skal den her hæk nok komme fint til foråret. Så sørg nu for at få den vandet, hold den fri for ukrudt, og så læg noget kompost ud. Så er det altså først, når den begynder reelt at komme i vækst, at du langsomt måske begynder at forme den lidt på siderne, og når den begynder at have nogenlunde den højde, den nu skal have, så kan du begynde at klippe toppen på hækken. Det er vedligeholdelsen ved det.